Nu har vi brugt en dag i den lokale landsby, hvor vi har snakket med dem, der bor der. Og der var fodboldkamp og sang i kirken. Og det var rigtig spændende at opleve, hvordan de bor i sådan en meget lille landsby herude midt i det hele. Og så, så sov vi der også i en af de lokale huse. Det var en meget, meget spændende oplevelse, meget anderledes måde at sove på, fordi der var sindssygt mange dyr hele natten. Grise og høns og geder og jeg ved ikke hvad halvdelen af det var, men det var, der var ikke ret meget søvn, så det bliver spændende, hvor hårdt det bliver i dag at komme op bjerget.